Cook chill betyder, at man først tilbereder maden, cook på engelsk, og derefter hurtigt afkøler den, chill på engelsk. Denne metode har været brugt længe af professionelle, fordi man med den kan tilberede mad i høj kvalitet, der så kan vente i dagevis, hvor den er parat til at blive serveret på kort tid. Når man tilbereder mad med sous vide, forestiller man sig ofte hele processen i en køre. Først forbereder man maden, man krydrer den, skærer uønskede dele fra osv., så vakuumerer man maden, så lægger man posen i det opvarmede vand, indtil maden er færdig, og til sidst færdiggør man maden, f.eks. bruner man den, og så er den klar til servering. Med Cook chill indskyder man en pause mellem sous vide tilberedningen og den afsluttende færdiggørelse. I den normale proces, der vil jeg tage den her bøf, pakke den ud og tørre den af, og så vil jeg bruge den og servere den. Men med Cook chill vil jeg i stedet for køle den hurtigt ned i den ubrugte pose, og derefter lægge den i køleskabet eller fryse den ned. Når jeg senere skal servere maden, der har ligget på køl eller frys, skal den først lunes, altså genopvarmes, i et fad med varmt vand, så den er varm indeni, og derefter skal maden færdiggøres som ellers. Når maden skal afkøles, er det vigtigt, at det går hurtigt. På den måde afbrydes tilberedningen, men endnu vigtigere, maden er så kort som muligt i temperaturområdet, hvor bakterier formerer sig hurtigt, det vil sige mellem ca. 55 grader og køleskabskold. Der er 2 ting, man kan gøre for at afkøle maden hurtigt. Man kan sørge for stor forskel på madvarens og omgivelsernes temperatur, og man kan sørge for god varmeoverførsel fra madvaren til omgivelserne. Hvordan kan man så afkøle maden i praksis? Her er der flere muligheder. Man kan lægge posen på bordet, indtil den er kølet af. Det er en dårlig idé, for det går for langsomt. Køkkenet er ikke så meget koldere end madvaren, og luft er en dårlig varmeleder. Man kan lægge posen i køleskabet. Det er lidt bedre, fordi køleskabet er en del koldere end madvaren, men det vil stadig tage for lang tid. Desuden kan den varme pose opvarme andre madvarer i køleskabet. Man kan lægge posen i isvand. Det er en god idé. Hvis man har koldt vand og isterninger, vil vandet være meget koldere end madvaren og derfor hurtigt suge varmen ud af maden. Desuden er vand en mange gange bedre varmeleder end luft. Man kan også bruge frostelementer i stedet for isterninger. Man kan lægge posen i fryseren. Det fungerer også, især hvis maden skal fryses alligevel. Selvom metoden mest bruger luft til varmeoverførsel, så er temperaturen i fryseren så lav, at det især i starten går ret hurtigt. Problemet med opvarmning af andre madvarer i fryseren kan man løse ved at lægge maden på nogle køleelementer. Så konklusionen er, at en skål med isvand er det enkleste, eller eventuelt en fryser. Nedkølingstider i isvand eller fryser. Små portionsstykker på et par centimeters tykkelse, en halv time. Små stege som lammekylotte eller kalvekyvette, en time. Store stege som filet eller tykkam eller lammelår, 2 timer. Når maden skal færdiggøres fra køleskabet, skal man være sikker på, at den ikke vil føles kold indeni, når man spiser den. Hvis det er et meget tyndt portionsstykke, vil brugningen opvarme stykket så meget indeni, at man ikke behøver at genopvarme det først. Men hvis stykket er tykkere end 2 cm, så bliver det ikke lunt nok indeni af at blive brunet. Og det er ikke nogen god idé at brune i ekstra lang tid, for at varmen kan trænge ind til midten, for så vil det yderste også blive overtilberedt. Derfor skal stykket genopvarmes først. Det mest effektive er at genopvarme i vand, der overfører varmen hurtigt og jævnt. Vandet skal være varmt, så maden bliver varmest muligt indeni, men ikke så varm, at maden tilberedes yderligere. Så jeg sigter på vand, der er et par grader under tilberedningstemperaturen. Har jeg tilberedt en bøf ved 56 grader,
så vil jeg genopvarme den ved 54-55 grader. Varmt vand fra hanen er ca. 55 grader, så det bruger jeg mest til daglig, hvis jeg ikke lige har et ledigt sous vide bad. For et stykke på 2-3 cm, så tager det 20-30 minutter for stykket at blive lunt indeni. For en tyk steg, som den her, så skal man bruge flere timer, før at den også er varm indeni. Her er det vigtigt, at man skifter vandet nogle gange, så det hele tiden er varmt. Man genopvarmer altså maden, for at den også indeni føles varm og behagelig at spise. Den skal være lun, men ikke nødvendigvis helt så lun som resten af stykket. Man kan faktisk godt nøjes med et par grader mindre, og det betyder meget for tiden. Et eksempel. Jeg har tilberedt en tyk bøf på 57 grader, kølet den ned, og vil nu genopvarme den 2 grader under tilberedningstemperaturen, det vil sige 55 grader, og så kommer jeg den ned i 55 grader varmt vand. Efter 1 time i de 55 grader varme vand, vil bøffen have nået helt op på en centrumstemperatur på 55 grader. Men hvis jeg tager den op allerede efter en halv time, vil centrumstemperaturen være 53 grader. Og når man spiser det, vil det være svært at mærke forskel på 53 og 55 grader inde i midten. Jeg bruger disse tider til at genopvarme, når jeg sigter efter en centrumstemperatur, der er et par grader under vandets temperatur. Portionsstykker på 2-3 cm skal genopvarmes i 20-30 minutter. Er de tyndere, vil jeg slet ikke genopvarme. Små stege, som f.eks. en lammekylotte, skal genopvarmes i 1 time. Større stege, som oksefilet eller her en tykkam, skal genopvarmes i 2 timer. Hvis man har gemt maden på frost, behøver man ikke først tøtte den langsomt op i køleskabet, før man genopvarmer. Det hurtigste, som giver et lige så godt resultat, er optøning og genopvarmning i samme omgang, og det gør man bedst i vand. Man kan også her simpelthen bruge et fad med varmt hanevand. Den frosne mad vil hurtigt afkøle vandet, mens maden tør op, så vandet skal skiftes hvert kvarter, eller man kan hælde lidt kogende vand i fadet. Et sous vide bad indstillet til 2 grader under madens tilberedningstemperatur kan være en god idé ved større stykker, fordi det holder vandtemperaturen stabil. Når jeg genopvarmer mad fra frost, vil jeg fordoble de tider, som jeg bruger fra køl. Et portionsstykke på 2-3 cm skal genopvarmes i 45-60 minutter, altså en lille time. Små stege som lammekylotte skal genopvarmes 2 timer, og store stege som oksefilet eller tykkam skal genopvarmes i 4 timer. De fleste tilberedte madvarer kan holde sig en uge på køl. Der er 2 hensyn at tage: spisekvalitet og fødevaresikkerhed. Med hensyn til spisekvalitet har jeg for alle opskrifter i min bog Sous Vide 2.0 skrevet et cook chill-tal. Det er det antal dage, som maden kan gemmes, og stadig have næsten samme spisekvalitet, som hvis den blev færdiggjort med det samme. På opskriftopslagene, som her for Kyvettes, står det nederst til højre. Med hensyn til fødevaresikkerhed kan der være nogle af tilberedningsforslagene, der bruger lave temperaturer, og disse er så mærket med en advarsel, fordi de ikke uden videre overholder anbefalingerne i forhold til fødevaresikkerhed. Hvordan man så håndterer, det står der selvfølgelig mere om i bogen. Det står her på opslagene, der er der så nogle udråbstegn ved nogle af dem, som man skal passe særligt på. I tabellerne over alle oksekødsopskrifterne som her, der står der også et cook chill-tal. Det står her yderst. Her står der 7 for Kyvette, og så vil de være mærket, nogle af dem, som de fleste er grønne, nogle er gule og nogle er røde, som man skal være særlig opmærksom på af hensyn til fødevaresikkerhed. Når man gemmer tilberedt mad i køleskab eller fryser, er det vigtigt at mærke den godt. Man tror, at man godt kan genkende stykket og huske, hvad der er gjort ved det efter et stykke tid, men især hvis man har mange poser liggende, kan det være svært. Så jeg har gjort det til en vane altid at mærke poserne. Jeg bruger en tusch
en tyk en, og det er vigtigt, at det skal være en permanent, står der hernede, en permanent marker, fordi hvis det ikke er det, så kan det være sådan en, som man bruger til opslagstavler, og så kan tussen viskes ud igen, og det betyder, at den let tværs ud på posen undervejs. Jeg skriver navnet på den udskæring. Her er det en tyndsteg, og det er kald. Så skriver jeg tid og temperatur, som er den tilberedning, som enten stykket har fået, som her eller skal have. Og her er det 56 grader i 2 timer. Så angiver jeg også, om jeg har saltet det her stykke. Som regel vil jeg altid salte det først, men nogle gange gør jeg ikke for at være sikker. Så skriver jeg lige et S med en cirkel om, så ved jeg, at jeg har krydret det. Jeg skriver også datoen for pakningen. Her er det den 27.4., sådan så at jeg kan huske det senere. Hvis jeg planlægger at tilberede senere og derefter opbevare det nogle dage, skriver jeg ikke en ny dato på. For af sikkerhedsmæssige grunde vil jeg regne den første dato som start, når jeg vurderer holdbarheden. Et vigtigt symbol for mig er, om det er tilberedt eller det ikke er tilberedt. Den her bøf er tilberedt, men nogle gange kan det være svært at se, så jeg har opfundet et symbol til mig selv, som er en cirkel med en streg igennem, som hos mig betyder, at den her er forberedt, men den er ikke tilberedt. Altså sous vide tilberedt. Så kan jeg give den en ekstra streg, når den er sous vide tilberedt, og så ved jeg, at den her, den er færdig. Hvis det er en råvare, som jeg ikke har prøvet før, så skriver jeg tit produktets salgsnavn og hvor den er købt. Så hvis jeg får et overraskende resultat, så kan det måske netop skyldes dette produkt, og så kan jeg lave en note om, at tilberedningen for det her produkt skal justeres. Når jeg fryser stege eller poser med flere stykker i, skriver jeg ofte vægten på, så jeg kan bedømme, hvor mange personer der er til, når jeg finder posen i fryseren. Der er mange flere tips og tricks på sousvide20.dk, hvor du også kan finde gratis opskrifter og test af udstyr.